Først skal du lave en profil. Gå op i højre hjørne i Sign up for free, så kan du vælge om du vil lave en gratis eller betale, hvor man kan lidt andre ting. Når du har lavet en bruger, tager du musen på Toons og vælger Create Toon. Og så vælger du et layout. Og så er man i gang med at lave en tegneserie. Du vælger baggrund. Du kan låse det fast. Gør det større eller mindre. Rotere eller delete. Og så kan du ellers sætte alt ind. Når du synes du er færdig med din tegneserie, går du op i To-Do, laver en titel, kan du vælge om den skal være privat eller om andre må se. Du kan også godt lave et bogmærke, hvor du laver din helt egen bog med en hel masse af dine egne cartoons, som du får hernede. Jeg har ikke nogen lige nu, så derfor har jeg ikke nogen. Men så trækker du den bare op her, og så har du din bog. Så kan du sætte den online, hvis du vil. Så går vi tilbage. Så kan du også lave din helt egen mand eller dame. Gør den på kønnet. Herinde, hvor du kan designe ham og uploade et billede af dig selv, hvis det skulle være. Du kan lave alt muligt sjovt med ham. Lave hans hoved meget lille og alt muligt. Du kan også godt tage et billede, som du selv har taget, og klippe det herinde, og så få det ind på, på din egen cartoon. Og herinde kan du tegne din egen baggrund eller din egen mand, hvis du vil det. Så kan du lige tage en lille smiley her. Det gider den ikke. Okay. Og hernede, det var satan. Hernede, der er alle de andres cartoons, som du kan se, hvis du vil det. Og hvis du går længere op til her, så kan du se dine cartoons, dine yndlingscartoons og dem, der er mest populære. Alle de andre ting.